machines give me some freedom. Synthesizers give me some wings. Jeg tror, man er sådan. Man kan se på den. Kan man det? Ja. Det synes jeg godt at se. Når du smiler nu. Who is he talking to? Hvem kan det være? Er det måske hans kæreste? Det er fordi, at... Shit, man. Det er et Facebook material, mand. Nej. Skal filme hende jo. Gør det det? Ja, man kan ikke se hende som godt igen. Men det er hende i hvert fald. Det er Mikes, hvad hedder det nu? Det er Mikes kæreste. Kommende kæreste. Er han ikke bare lækker? Ja, er han ikke bare lækker? dagstur til Disneyland. Ja, det skal være en hel Disneyland, det er jo nærheden. Men spørgsmålet er, skal vi gerne sige... Ja. Men jeg tænker på, skal du have hende der med, eller? Jeg vil gerne have med til Disneyland. Okay, pis, mand. Hvorfor? Skandal! Hvor er det hen? Hvor er Disney, mand? Hvor fuck er det? Nå, skal vi klikke på den outside? Er der nogle dage, hvor man ikke skal outside the map, Disneyland. Ja. Klik lige på det. Klik på den. Den er der ikke nu. Wow! Der! Hvor er det henne? Trætte dage tilbage. Og der er 2 uger. Det kan godt regne ud. Ja. 2 uger, du! Yes! Så er det. Men det er allerede aften, så... Jeg er bekræftet. Det er på plads. Om 12 dage, så er det her fuldt. Færdigt. Ikke også, Søjle? Helt sikkert. Giv mig bare 1 sekund. Husk nu jeres ting. Yes. Ja. Bøs. Tak for det. Ja, ikke det der nu. Kørt. Må jeg lige se?